Find på en mere. Vi har ikke øvet os, men vi prøver lige en mere. Prøv at løbe tilbage på jeres pladser. Yes. Og hvad kan vi finde på? Du har allerede en ny en. Tre. Tre? Ja. Så skal vi have tre derovre stå. Og hvordan kan et træ bevæge sig? Hvordan bevæger træ sig? Tror du ikke, det står sådan lidt sådan... Du står lige og bevæger dig ligesom et træ her. Har vi noget, vi kan sætte på træ? En træsko. Det var en god en. Så løber du derhen. Og hvordan skal man bevæge sig med en træsko? Træsko. Yeah. Åh, det er en hård træsko. Hvad skal vi finde på til sko? Skosål. Skosål? Ja, det var en god idé. Så kan du løbe hen og stå som en sål. Så har vi træsko-sål. Og hvordan skal en sål bevæge sig? Det er sådan en flad en også. Hvordan bevæger træet sig? Alle bevæger sig ligesom træ. Ja. Og hvad var det næste ord, vi havde? Træsko. Det var træsko. Hvordan bevægede skoen sig? Den var sådan her. Den bevægede sig. Ja, den gik. Så vi skal lige alle sammen gå.